Mumserne her med pulvervand challenge. Så er det hvedemel, sukker. Hvad synes I? Juice eller vand? Juice. Det bliver juice. Got the base. Whoopsie. Ej, bare lidt mere. Ej, det er fint. Så er det der, vi har spillet op fra den anden kaj. Er du sikker på, at det der sukker? Det er rundt selv. Hold det. Ja, det er sukker. Det ligner godt nok mel, men... Det bliver dej. Nej. Og det er faktisk du. Vidste I, at der var noget, der hed durmel? Ja, det vidste jeg sgu da godt. Hallo, ja. Okay. Der er pastaer, der er lavet, du har durmel. Philip, du skal godt lidt mere voldeligt sådan klemme det. Wow! Ja. Der er durmel. Forstår du den? Kan du det? Det får mig første. Anden. Jeg du har noget mel i håret. Ja. Skal man tage de der klumper? Det bestemmer man selv. Ja eller nej? Du selv bestemmer. Altså, det er jo bare vand, hvis man drikker det her. Kom nu. Så kører vi. Kom. Er det Philip bevist? Bank på. Er det Philip bevist? Bank på. Hvem er det? Philip the Beast fan. Okay. Fy for helvede. Så Jeppe, er det mig eller hvad? Er det dig? Nej, det er mig. Der er lidt mere. Philip the Beast. Philip the Beast. Philip the Bitch. Philip the Bitch. Vi har 2 store klumper her. 2. Så kan vi. Det behøver jeg jo ikke. Jo, du gør. Nej. Nej, Jeppe, jeg vil ikke rydde op efter dig. Kom. Ad den åbnet, så lige at skrue det der op. Så kan vi faktisk ikke tage det. Jeg har lige blandet, og så kom der sådan noget hvidt op. Kom så. Lort. Så fedt er det. Åh, hvor helvede. Kastede du op også? Næsten. Næste gang bliver jeg den der. Okay, Jeppe, så er det mig. Det er faktisk ret ulækkert. Er det? Det er sådan rå mel, og så... Rå med Philip. Det ligger bare i bunden. Ja. Så er det Jeg må Jeppe. se på den der. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Surprise, motherfucker. Hvor mange har du taget? Jeg tog 2 klumper. Det er ret Med underligt. lige en ske. Åh, for satan. Nå, Det var mumserne med mel og vand og sukker challenge. Det var ret rundt, det smagte ret dårligt faktisk. Det smagte. Konsistensen var mega klam. Yes. Ses i næste video.